Vi vil gerne vise en kort præsentation af Classify og samarbejdet med Revit og mulighed for at klassificere objekter i Revit på installationer. Vi starter med at gå ind på hjemmesiden classify.dk, og der kan vi se lidt omkring, hvad projektet handler om. Jeg starter med at gå ind på login, og hvis man har et login i forvejen, så kan man gå direkte ind ad den her vej igennem. Hvis man ikke har, kan man få et login ved at gå ned og sige sign up for Classify. Jeg har et login i forvejen, så jeg går direkte på. Derefter går jeg ind og starter et projekt. Jeg går ned og laver et nyt byggeprojekt. Jeg kunne kalde det Seminar Aarhus. Således. Og den foreslår hernede, at jeg anvender en klassifikationsstandard, der hedder CSS. Jeg kunne også Det er så irriterende. Øjeblik. Jeg skal vise lidt om Classify og interaktionen mellem Revit og klassificeringen af objekter i Revit med Classify. Det vi skal kigge på i dag, det er klassifikation af installationsobjekter. Det vil sige, at vi kommer til at kigge på institutionskomponenter, som vi klassificerer med Classify. Classify, hvis man går ind på classify.dk, kan man se lidt om, hvad projektet handler om, hvorfor vi har gjort det, og hvordan det hænger sammen. Hvis du klikker på login, kan man få lov til at logge ind og få en konto. Hvis man ikke har det i forvejen, kan man sign up for Classify. Gør endelig det, hvis I ikke har det. Så får I lov til at prøve projektet fuldt ud ved et vist antal objekter. Jeg har allerede et login til projektet, så jeg logger på. Således. Så kan jeg se heroppe de firmaer, jeg er koblet op på. Jeg har forskellige firmaer, jeg er koblet op på, men inden for neden bruger den her i dag, der hedder NT Kursus. Så får jeg lov til at lave et projekt, altså et byggeprojekt, jeg starter med. Når jeg siger nyt byggeprojekt, så kan jeg skrive her, for eksempel kan jeg tage projektet for i dag, Magicat Seminar Aarhus. Så spørger den mig, om det er et testprojekt, det er det ikke. Og så spørger den mig, om hvilke klassifikationsstandarder jeg vil anvende til at klassificere mig på dette projekt. Jeg bruger CSS-standarden, men jeg kan også bruge fældningsklassifikation, eller SFB, eller BIM7A, eller hvad ellers jeg har brug for at køre med. Jeg vælger CSS i den her sammenhæng. Så jeg siger add, og så siger jeg save til den her. Så nu er jeg sådan set i gang. Det vil sige, at så vil jeg kunne se her, hvem der er brugere på projektet. Jeg kan invitere brugere til at anvende det, og jeg kan også se nogle settings på, hvordan det fungerer. Når jeg er færdig herinde, går jeg direkte over til mit Revit-projekt. I det tilfælde her arbejder jeg med vores Revit-projekt med ventilationskomponenter, som sagt, under vores NT-tool. Man skal have en NT-tool for at få lov til at anvende Classify. I NT-tool-fanen ligger der en knap, der hedder Classify. Og der kan jeg så få lov til at connecte, jeg kan få lov til at åbne, jeg kan få lov til at synkronisere. Hvis jeg siger connect, så kan jeg få lov til at connecte mig op i skyen Classify med mit login, som jeg lige brugte før. Jeg siger OK. Og så spørger den mig om, hvilket firma jeg skal være koblet op til. Jeg bruger det firma, der hedder Kursus, NT Kursus, således. Det vil sige, at nu er den her Revit-fil koblet op til det projekt, som vi har fat i. Jeg kan også fjerne den fra projektet igen, hvis jeg ikke vil det. Jeg siger close til den her. Så går jeg tilbage igen til mit projekt, eller til min Classify-knap, og siger synchronize. Jeg connecter igen. Attach. Jeg glemte lige at attach den. Det er vigtigt, at man attacher den her fil op til projektet. Det var selvfølgelig lige en lille smutter. Således. Nu ved den her fil fra nu af, at den er tilknyttet det her projekt, og så den vej igennem kan jeg finde det. Således. Så prøver jeg igen og siger synchronize. Så kan I se, at nu er den ved at hente kategorierne op til Classify. Nu er de faktisk lagt op i Classify, og det den gør nu, det er, at den så lægger objekterne ned i Revit igen. Det vil sige, at den opretter en shared parameter-fil, lægger felterne på i komponenterne og får det til at hænge sammen. Det her sker kun første gang, så længe at projektet skal først synkroniseres, opretter den parametrene. Nu har den gjort det. Vi siger OK til den her. Det vi kan se nu på vores objekt, hvis jeg klikker på en kanal,
så kan vi se over i property, at den har fået en stribe parametre herover. Alt det, der står CSS class code, hernede igennem, de er så øvrigt tomme. Og det vil den så gerne ikke blive ved med at være. Det vil sige, at vi går tilbage til vores classifier. Enten kan jeg gå direkte på classifier.dk, eller jeg kan gå igennem her og sige open classifier igennem denne her dialog. Når jeg gør det, så har jeg fat i mit projekt. Sådan her. Og så kan jeg se, at jeg har en projektfil tilknyttet projektet. Den kan jeg klikke på og se de komponenter, jeg har fra mit ventilationsprojekt. Her vil jeg så kunne gå ned og sige, at jeg skal have nogle air terminals. Jeg kan vælge, bruge Shift, almindelig Windows, udvælge standard. Så kan jeg vælge at sige, at den skal have tilknyttet en CSS-klassekode. Nu kender jeg ikke lige alle CSS-klassekoderne, men jeg kunne skrive armatur, eller jeg kunne skrive terminal. Det kunne jeg ikke gøre. Så kunne jeg skrive diffuser. Jeg kunne skrive belysningsarmatur. Jeg kunne skrive vandhane. Det er nok en diffuser komponent. Jeg siger gem til den her. Og nu har de her komponenter fået en klassekode, der hedder RNC. Jeg kunne også gå ned og finde mine andre fittings. Det kunne være en bøjning for eksempel, eller det kunne være et system. Jeg kunne faktisk gå ned på mit afkastsystem og sige, de her 3 systemer, dem kan jeg gå ned og så sige ventilation. Så kan jeg skrive ventilationssystem. Det hedder så et J. Så bliver det tilført i J her i systemet. Udover det, så kan jeg gå ned og give de her en type ID, for eksempel delsystemet, afkast. Så kan jeg sige, at dette system skal have et typenummer. Jeg ser, om der er en typenummer i forvejen. Det er det ikke, så jeg laver et nyt typenummer. Den ved allerede, at det er et ventilationssystem. Så jeg skriver afkast til den her produktsystem. Jeg tilføjer den her til listen, og så kan jeg vælge den herfra. Nu har den fået en %J1, således. Og sådan kan jeg så gå videre. Indblæsning, tilføre system. Den ligger ikke i forvejen, der har kun en afkast. Godt, så vælger jeg en ny. Så kalder jeg den indblæsning. Således, bum. Og jeg vælger indblæsning fra listen, og siger gem til den her. Sådan kan jeg blive ved at tilføje de her systemer. Faktisk allerede lige nu, hvis jeg går tilbage til mit Revit-system og siger synchronize, så vil jeg se, at nu skal den lige hente dem igen. Sådan. Så kan jeg se her, at de har nu fået parametre tilknyttet. Det havde den ikke. Hvad har vi så fundet ud af? Hvis vi nu lige tager og siger CSS class code. Hvis jeg nu ikke kan finde ud af, hvilke ting jeg har klassificeret, så kan jeg gøre det, at jeg på min view template kan jeg gå ned og lave et filter. Og jeg starter en lille smule op på det i forvejen. Jeg skal lige have fat i en anden kode her, således. Og hvis jeg tilknytter det her filter, så vil jeg se alle de komponenter, som er klassificeret. Det vil sige alle dem, der er tilbage nu her. Det er dem, der ikke er klassificeret endnu. Hvis jeg vender mit filter om, det er altså almindelig Revit-teknik det her, siger, sådan så jeg kan se dem, der ligesom er klassificeret også. Det vil sige, at denne her for eksempel kan jeg se, den var klassificeret, og så kan jeg se herover, at den har en klassifikation, level ID, og den har en kode, der hedder ANC og en diffuser, og så har den et single level ID. Og det vil sige, at vi allerede er godt i gang med at klassificere vores komponenter. Hvis man synes, at det er svært at finde på alle de her og nummerere dem korrekt, så er det faktisk muligt ude på overordnet niveau herude, måske som administrator i projektet, kan man faktisk gå ned og håndtere overordnede koder til de ting her. I kan se alle de koder, jeg har liggende for øjeblikket, der er dem, jeg har oprettet. Men jeg kan faktisk gå ned og importere en liste, jeg har i forvejen for firmaet standards, som indeholder en lang række. I kan se, at jeg har oprettet en lang liste her med systemer, anemostater, lyddæmpere, hvor jeg har fornummereret komponenterne. Hvis jeg loader den ind i projektet,
og importerer de her, så har jeg faktisk allerede de her loadet ind i systemet, som jeg kan vælge fra. Og det vil sige, at hvis jeg går tilbage til mit projekt og vælger min fil igen, så kan jeg gå ned og finde for eksempel kan jeg tage min airterminal igen og sige, jeg laver lige en clear ham her, og så tilføjer jeg en ny, og så kan jeg sige, at det skal være en kontrolventil, det skal være en termostat 1, så er den allerede tilføjet numrene fra den standard, jeg har i firmaet. Så på den måde kan jeg meget nemt gå ned og tilføje på systemet. Her kunne jeg for eksempel clear, og så kan jeg tilføje et nyt system. Så har den sorteret efter systemer, og så kan jeg gå ned og vælge de systemer, jeg har i systemet i forvejen. Nummer 1, og så kan jeg gemme den, så få den det rigtige nummer på, som jeg har i forhold til min beskrivelse og ting. Og det vil sige, at hvis jeg går tilbage til mit Merit-projekt og synkroniserer, så har jeg det opdateret med de nyeste standarder i forhold til det ting. Nu er det ikke det hele, jeg har klassificeret endnu, men jeg har klassificeret en hel del af det. Og igen, hvis jeg går ned og vælger mit filter, således, hvis jeg går ned og vælger mit filter, at det skal kun vise de ting, eller ikke vise de ting, som er klassificeret, så vil jeg kunne se dem, som er klassificeret, så kan jeg gå videre og arbejde videre med dem. Det var vejen rundt, og jeg håber, at det gav et godt overblik over, hvordan det hænger sammen. Ellers må I endelig spørge. Vi er meget, meget interesserede i at høre fra jer, og I kan spørge mere på seminaret her, eller ringe til os senere hen. Tak for i dag.